Der var engang en dreng, som boede helt alene sammen med hans mor. Hver dag efter han var blevet hentet fra børnehave, gik mor i køkkenet, samtidig med at drengen satte sig ind i stuen for at se fjernsyn. Men en dag var der kun nyheder i tv, og det var simpelthen så kedeligt. Så drengen gik ud og sagde til hans mor: Mor, jeg keder mig. Kan du så ikke gå ind og lege lidt med dine legesager? Sagde mor. Men drengen havde ikke lyst til at se tv, og syntes at nyhederne de var kedelige. Så han satte sig over i sofaen, hvor han blev mere og mere søvnig. Men så fik drengen en god idé, og sprang op af sofaen, hvorefter han begyndte at rykke tapet af væggen. Den flotte blå væg bag ved sofaen fik rykket alt sit tapet af, og drengen samlede alt tapetet i en stor bunke. Da han havde samlet en bunke, der var stor nok, begyndte han at folde, og 10 minutter senere havde han lavet hans egen papirflyver. Så satte han sig op i papirflyveren og fløj ud af vinduet, imens at han vinkede hen til sin mor, som arbejdede i køkkenet. Det første sted, han tog hen til, var Nordpolen, og på Nordpolen så han en isbjørn rende rundt ud på isflærene. Derefter tog han til Frankrig, hvor han fløj rundt om Eiffeltårnet og kiggede ned på den smukke by. Se der, en flyver. Og efter det tog han til Australien, hvor han så en kænguru med sin baby nede i sin lomme på maven. Oj, mate. Men så kom drengen til en regnskov, og havde overhovedet ikke tænkt på, at der regner i sådan en regnskov, og papir, det bliver blødt, når det bliver vådt. Så flyveren gik i stykker, og drengen røg ud og landede lige pladask i en stor suppegryde. Da han stak hovedet op, var der en masse stammefolk, som kiggede sulten Jeg på ham. tror, det bliver en rigtig god suppe, den her. Men drengen ville ikke spises, og besluttede sig for at flygte. Da han sprang ud af gryden, væltede han ned af sofaen og fik en kæmpe bule i panden. Det gik pludselig op for drengen, at det hele bare havde været noget, han havde drømt. Er du okay, min dreng? Spurgte mor. Men drengen hørte ikke efter, og så bare op på tv'et. I tv'et var der en professor, med massevis af bøger. Han fortalte, hvordan han havde rejst verden rundt, og studeret, hvordan at mennesker levede igennem de sidste 100 år. Ja, jeg synes især, at de kannibalske stammefolk, der levede for 100 år siden, er særligt interessante at studere, Sagde den gamle mand. Nej, sikke dog en stor bule, du har fået, min dreng. Og så kom mor ind for at trøste drengen. Det var drengen rigtig glad for bulen gjorde nemlig smadret ondt. Til aftensmaden var bulen næsten væk, men siden dengang besluttede drengen sig for at lege i stuen, i stedet for at se tv, imens at mor lavede mad.